Der har vi så Skovsvej nummer 7, mit barndomshjem, hvor jeg går på ski over på Kildevej. Vi kan se den gamle Sæbybane og Kildevej. Jeg bor kaffebrænderen over og senere Jens Tagpap. Og vi går sydpå af Kildevej, og det er Susanne Vindsløv med slæden. Og tilbage ned mod Skovsvej. Der har vi havnen i Frederikshavn. Min mor og fru Vindsløv, det er hendes mand, der kommer med båden der. Jeg kender ikke bådens navn. Måske Soppe ved det. Og det er så Lås Vindsløv, som kommer ud lige om lidt, både på Kildevej. Og han kommer der med kasketten der. Og så er vi hjemme ved Vindsløv på Kildevej 18 eller 20. Og det er Skovsvej, hvor jeg går over og ned ad Skovsvej over Sæbebanestien. Mit barndomshjem. Og det er min mor og mig, der kommer. Og jeg tror, vi er i Møllehuset. Der var ænder og svaner dengang. Ja, det er vi også. Der har vi det gamle Møllehuset. Vi går over broen, over Bangsbåge. Og vandfaldet, som det tog før fisketrappen blev lavet. Og så er vi på stadion. Jeg ved ikke lige, hvem der spiller, men FFI er garanteret det ene hold. Og vi har tribunen op til venstre. Jeg tror lige, den er lavet på det tidspunkt. Og der var mange tilskuere dengang. Der er vi oppe på grenen i Skagen, og det er min farfar, min farmor. Og vi ser fyret om bagved. Vi er stadigvæk på grenen. Det er Skovsvej, og det er mig, der lige blevet FDF'er, kan jeg se. Kører over Sæbebanestien, og nej, det gør jeg ikke. Så kører vi nedad, og så er vi på havnen igen i Frederikshavn. Der har vi værftet de gamle bygninger. Og togene og den gamle toldbygning. Så er vi lige på stadion igen. Og jeg kan se, det er vist det klip, hvor at tribunen er under opbygning. Kommer til venstre om lidt. Ja, der har vi tribunen. Jeg kender ikke lige årstallet. Måske nogen kender det. Der har vi Kildevej set ud af vinduet. Nå, okay, så er vi på havnen igen. En af de gamle slæbebåde. Det er min far. Det er Vindsløvs datter, Susanne. En gammel Opel fra 1956. Så tager vi lige en lille køretur. Der er vi igennem Danmarksgade.
nede mod kirkepladsen. Og det er Lundevej, så vidt jeg kan se. Nej, Abelgårdsvej, så går vi ned af Lundevej. Og så er vi på Råholtvej. Og så er vi på Ørnevej. Og jo er Antøjensens trællestanden. Der har vi lige Sæbevandetoget. Ud for Skovsvej 7. Så er vi på Grenen i Skagen. Sandorm. Stadig i Skagen. Så er vi ved Bangsmo Museet, og der er vi på Hedevej. Min farmor og farfar boede i nummer 5. Og der har vi deres hus og bilen. Så er vi på Skovsvej. Og så er vi et sted, jeg ikke lige ved, hvor jeg er. Det kan være, at nogen kan hjælpe mig. Så er vi i Bratten. Det er Mogens Madsen og direktør på trælasten nede i Remmensgade, der har sommerhus derude. Og vi er til en Sankt Hans aften derude. Skyde på, det er sidst i 50'erne, lige starten af 60'erne. Der dækkes op til Sankt Hans aftens middag. Min far var ansat på savværket dengang, var kogorist. Der er direktørens kone, Tot, tror jeg hun blev kaldt, så vidt jeg husker. Og så brænder vi lige heksen. Så er vi på Hedevej, Sidegade til Søndergade. Sæbebanen gik op for enden derop. Og så kan vi se Tage Nielsen, der var bager nede på, i Søndergade lige over for Hedevej. Der var også en lille købmandsforretning til venstre. Og det er nede ved Sønderstrand. Der har vi den gamle badeanstalt lige inden for Tusindskade. Der har vi Johannes Johansens trællasthandel,